Fjernhealing, hvordan foregår det? Når du modtager en fjernhealing, så har vi først aftalt et tidspunkt. Det jeg så gør, det er, at jeg sætter mig et roligt sted og kontakter den healende energi. Jeg lukker som regel mine øjne, og så lader jeg den arbejde i mig og omkring mig. Og når den så er godt i gang, så kontakter jeg din energi og bringer den ind i den healende energi. Og så er healingen sådan set i gang. Det du skal gøre, det er, at du skal finde et roligt sted i dit hjem. Læg dig et sted, hvor du kan ligge udstrakt, for eksempel i din seng, og have en god idé at have et tæppe ved siden af, som du lige kan tage på, hvis du skulle blive kold. Du har på forhånd tilladt healingen ved at bestille den. Så det du skal, det er, at du skal bare være i en tilstand af positiv forventning. Så mærker du blot efter, hvad der foregår i din krop. Det er meget forskelligt, hvad folk de oplever, og der er ikke noget, der er bedre end andet. Healingen den er lige stærk, uanset hvad du oplever. Reconnective healing det er en intelligent energi, så den giver dig lige præcis det, som du har brug for. Men det, som du tror, du har brug for, det er ikke altid det samme, som det du får. Som jeg ser det, så er vi her på jorden for at udvikle os, og det gør vi blandt andet gennem erkendelser og oplevelser. Hvis der er en vigtig lektion, som du skal lære gennem den livssituation, som du er i, ja, så kan en eventuel sygdom, eller hvad man nu gerne vil have healet, så kan det ikke bare trylles væk, for så lærer man jo ikke noget. Det kan fx være, at du har fordøjelsesproblemer og allergier, og det du skal lære, det er at tage 100% ansvar for det, du putter i munden, og lære at lytte til din egen krop. Ja, så vil healing ikke hjælpe på det fysiske problem. Til gengæld så oplever jeg i de situationer, at healingen vil hjælpe dig psykisk, så du får en erkendelse af dit problem, og dermed begynder at gøre noget ved det. I enhver healing er der en gave til dig, og en proces er sat i gang. Disse her healinger, de efterfølger alle mine mentorsessioner, og det er en meget fin og blid måde at støtte op om din udvikling på. Du kan læse meget mere om det på min hjemmeside, hvor du også kan se flere videoer.